Det er episode 3. Og vi er på vej til en ø, og det bukker helvedes til meget. Hvor fuck er du nu gået hen? Se, du løber. Se, nu er det derovre. Kom nu, Philip, vi skal Det bukker bare helvedes. Vi skal ud. Til. Vi skal ud i det åbne hav. Ja. Og lige om lidt, så er du helt sikkert bare væk igen. Du Jeg bremser lige for den på. Det ligner bare, du Kommer du? Ja, jeg kommer jo. Jeg er ikke sådan en tyssedreng ligesom dig. Seriøst, jeg er ikke en tyssedreng. Nej, det er jeg rent faktisk lidt. Jeg er så lidt hurtigere end dig. Der er der en ø. Ja, lad os gå over til den der sumpe. Ja, gå derover, det er mega godt, og måske der er mega mange. Men så skal du bremse af, hvis du rammer ind for Jamen, det er lige meget. så det smadrer du den bedre. Okay. Desværre. Min er lag. God. En lille blad. Hvad? Nej, seriøst. Det er lige regnet på vej hjem fra skolen. Ja, det er lige regnet, folkens. Det er lige regnet. Hjem i skole. Seriøst, det er bare en lort, det her. Jeg dræb. Jeg er seriøst sulten. Nå, du skal ikke spise dem, så får du salmonella. Så. Jeg har mega meget tid. Jeg er lidt trænet. Og vi tager noget træerne, der er det lige. Det er bare møder. Nå, der er. Okay. Det var der altså ikke oppe i skolen. Det drukkede bare noget. Hvor er du henne? Jeg kan ikke finde dig. Jeg flygter. Jeg kan ikke finde dig. Nu er vi væk fra mig. Nej, vi er her. Jeg kan ikke finde dig. Væk. Ej, så ender øen også her. Hvor er du Seriøst. henne? Jeg er lige her. Der. Ja, jeg er her. Det er der, vi kom fra det. Men du kom forkert vej, ikke over fra enden af øen. Men hvor er du? Det er et dumt sted. Jeg holder mig lige i træerne. Jeg kan sgu ikke finde dig. Niels. Din. Det var det. Den Enderman der, jeg bare... Det gik lige regne. Den er 7 uger. Jeg skulle da ikke komme sådan her. Okay, jeg prøver at finde dig, altså. Jo, jeg kan se dig. Jeg er lige her. Der er en zombie. Jeg er lige her. Jeg troede, du var zombie. Jeg kan lige se her. Jeg er lige her. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan kun se en zombie. Jeg er lige ham bag ved dig. Nå, men så... Jeg er lige i gang med at dræbe en zombie. Jeg er lige her. Se mig. Hvad er det her? Jeg er lige her. Det var her, jeg var. Vi skal holde øje efter mig. Der er zombier her. Skal ikke være en lille hul? Men det regner pisse. Skal jeg ikke sætte en fakkel under et træ? Det var så mega nederen, du ikke sætte det der snyd på. Det kan vi jo. Kan vi ikke ændre det? Nej, vi kan ej. Skal vi... Kom nu, lad os lige finde et træ og gå lige. Så kan vi sætte en fakkel her. Det er seriøst mørkt. Kom nu her. Vent lige. Der er lys. Okay, det var bare dejligt. Nej, vi graver os under. Ja, men der er så ikke lys. Skal jeg så ikke tage en af faklerne? Vil du smage på min båd, ved du? Hvad? Okay, en fakkel må man have. Ups. Jeg sætter lige en fakkel. Au. Det var min båd. Hvor er min båd? Jeg sagde, du skulle Har du smage. min båd? Nej, jeg har ej. Så har jeg glemt. Det var bare dumt. Skal vi lige se, om der kommer et høn, vi kan spise. Er du klar? Hold øje. Nej, min hjerte. Seriøst. Jeg hugger lige noget der træ. Ja, jeg fik en høne, baby. Se, lad os dræbe den. Nej. Du kan se, om vi kan få hende til. Nej, jeg skadede den bare. Det var bare dumt. Se, den er helt syg i hovedet. En høne. Se, hvad? Og benhøne. Ja, det er mig, der spawnede den. Du er syg i hovedet. Du dræber den ikke. Hvor bliver det svært? Jeg går ind i den. Der er en spider her, og jeg dræber den. Jeg maser den.
Okay, vi kan godt finde vores hus. Der er en zombie her. Der er et skelet. Der er 2 spejdere herovre. Hjælp mig, jeg har kun 2 liv tilbage. Der er creeper. Fuck det. Jeg døde. Jeg havde seriøst. Creeper. Seriøst. Niels, jeg gider ikke det her mere. Skal vi gå ud af den? Jo. Vi laver en ny. Folkens, vi laver en ny ja, bane. Den sluttede. Jeg laver en ny. Nej. Og den er gang nedsnit. Ja, og det skal være ikke bonus-test, det gider vi ikke have. Men det gider vi ikke at have. Nej, jeg laver en server, jeg laver den, jeg er mega god til at lave den. Jeg er mega god til at lave verden. Du skal snyd til. Den skal hedde Folkens. Så hvorfor har du den på engelsk? Hvorfor ikke gider jeg ikke? Like. Jeg tager den på dansk. Færdig. Ja, okay. Den der. Fuck, det er bare dumt. Du laver ikke en verden, vel? Nej. Kom. Jeg er bare på engelsk. Er I ikke lidt sultne? Jo. Er du det? Nej, det var lidt. Lad os lige lave den. Jeg har sat på survival. Nej, du skal gå ud af det. Ja, bare godt. Seriøst, vi spiller bare vores tid på det her. Gå ind på det nu. Nej, vi er inde på den her lorteverden. Du skal altså lige åbne for land. Ja, Men så sæt snyd til mig også. sådan. Jeg er lige der. Hvor er du henne? Det er. Nå, ja, okay. Niels. Hvor er du henne? Et eller andet sted, og jeg er ved at finde noget. Jeg kan godt finde dig. Seriøst. Jeg kan se dig. Seriøst. Har jeg slået det fra? Nå, det er derfor. Okay, vi bruger ikke snyd. Vi bruger kun snyd, hvis det er nødstilfælde, ikke? Det er det. Niels, kig på mig. Vi Hvor bruger kun nøds... Niels, kig nu. Kig. Jeg startede en video. Jeg har så. Vi bruger kun de snyd til nødstilfælde, ikke? Det er TP, okay? Det er jo ikke det. Okay? Ikke det. Okay, hvis du gør det, vil jeg dræber dig. Kom og så noget træ. Jamen, jeg har ikke noget træ på. Se lige her. Jeg er på listen. Ej, skal vi ikke lige flyve et andet sted hen? Jeg gider ikke den her verden. Gider ikke sådan noget. Hvorfor har du smidt træ? Philip. Fordi jeg gider ikke den her verden. Vi flyver. Ui. Okay. Nej, seriøst virker mit hack ikke engang. Nå, det er nok fordi. Nej, ups. Det er game mode 1. Ui, Niels, nu er du bare dødelig. Nej, jeg er dødelig, og jeg kan drikke dig. Nå, du kan. Jeg kan bare flyve. Ja, kom nu. Vi løber i luft. Ja, okay, så var der også lige en verden her. Okay, lad os lande her så. I sne og sand. Ja. Gider vi at være i sand? Ja, det er totalt fedt. Det er totalt mode. Du skal bare tage pilen op og så slette det der til. Seriøst. Hvad? Jeg kan ikke komme i game mode. Du skal bare tage pilen op. Ja. Altså mellemrum og sådan noget. Nå, det er også det, jeg gjorde i starten. Jeg er dårlig. Okay, vi skal have noget træ, som der så ligger her. Okay, det var bare perfekt. Altså. Nej. Ja, du stadig hugget med træ. Så. Ja, men det er jo sådan, det er jo det der snittræ, det kan jeg ikke lide. Det havde jeg. Super. Supercans. Ja, det hedder Supercans, gør det ikke? Der er endnu mere, meget mere end der.